smager faktisk skide godt. Jeg kan ikke smage mig i Spanien overhovedet, men hvad fanden? Fuck dig! Man skal også sige, at mange penge hurtigt. Ja. Der er en blok, der er bedre til det end andre. Ja, jamen jeg er slet ikke uenig, men jeg tænker mere bare, at de folk, som, eller om du tjener 10 millioner. Velkommen til i dag. Det er mandag den 18. december. Yes. Vi er tilbage med et nyt afsnit. Det er Mikkel og Aske på sin pind, som vi plejer. Vi skal øl i dag. Vi skal øl i dag. Det skal vi. Glæder du dig? Jo, helt vildt. Jeg elsker øl. Du er sådan en rigtig ølentusiast. Det er. Ja, det er vi vilde med. Ja. Vi skal have en julekvart 2021 fra Nøgenø. Eller Nøgenø. Ja. Ja. Vi har en nummer pige. Ja, hun kommer der. Ja, ja. Det er lige flagende pæn. Lige bare. Ja, tak. Yes. Ja, mange tak. Ja. Julekvart. Belgian quadruple. Se, hvor fin den er i farven. Glæder du dig ikke? Jo, den er mørk. Ja. Den er mørk. Ligesom Aske sjæl. Ja. Ligesom min sjæl. Ja, ja. Det er lige noget for mig. Ja. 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 Det er jo mere, det smager jo rød. Ja, det bliver dejligt. Det er det, jeg skal. Glæder du dig ikke? Jo. Det kunne være værre. Kunne det? Altså, jeg har ikke sat den op. Jeg har måske sat den sådan herover, men ja, sådan er god. Ja. Den er den kan noget. Jeg ved ikke, hvad det er, men den kan noget. Den er der. Ja. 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 Har I talt på, hvor mange gange jeg har sagt ja indtil videre i det her afsnit? For mange. For mange gange. I kan godt lave sådan en counter nede i hjørnet. Ja, ja. Ja. Yes. Ja, jamen, Vil I snakke noget mere om øl? Sådan lidt om, der har noter i eller et eller andet? Nej. Den smager super mørk. Den smager godt. Mørk. Lidt frugtet. Frugtet? Ja, jeg tænkte sådan mere lakrids, sur, bitter. Altså, hvis du kan lide blank, så er det ikke den her, du skal gå efter. Lidt kaffe. Ja. Meget kaffe. Ja. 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 Hvad hedder det? Vi har taget som en ekstra opgave til jer i dag, at I skal lave en lille secret word. Så I skal have en tid. Og så skal I flytte ind i samtalen, og hvis de andre ikke gætter det, så får I point til dig, Mikkel, og til dig, Aske. Ja, det lyder interessant. En tur hjem i seng. Ja, det kan man også. Eller en tur lige ud på de nylagede toiletter. Ja, det er en god tur. Ja. De er flotte. Ja. Ja, det er det. Du har allerede set et par stykker af dem derude. Ja. Og har udlagt et par stykker. Ja, og så lagt et par stykker. Ja, ja. Hvad med oppyntning herinde? Er det flot? Er du vild med det? Ja, især julehjerne og tuber og skidt. Ja, selvfølgelig. Ja. Julekugler, ja, julekuglerne, de kan noget. Og... Ja, også nissepigerne. Ja, jeg synes altså, at vi har både lidt julekugler og tuber og lidt fra Albani. Vi har nogle oppe i barn. Ja, nissemænd også. Ja, også nissemænd. Ikke bedre end nissemænd. Ja, det kan man godt. Nej, nissemænd. Nissemænd? Nissemænd. Julekugler. Jeg kan godt lide kugler. Også mig. Gerne to af dem på en gang. Eller fire. Løg, jeg bevarer det. Vil du gerne blive det første, eller hvad? Jeg kan ikke huske, hvad du har sagt. Jeg hedder ikke Gjellande. Nej. Var det en nissepiger? Ja. Hvad var din? Julekugler. Aske, han får point. Skål. Det var slet. Vildt tak for et godt afsnit. Ja. Vi har hygget os. Keep it clean. Keep it ren. Juleren. Juleren. Jule clean, hvis der er nogen, der er til den slags. Ja, godnat. Så godt.